Svenske kvaliteter. Vi har øl, vi har snaps, vi har stole, der kan klaps. Vi har sild, asparges, kartofler og på steg. Vi har friske svenske krabs, grammofon og Alice Babs. Æg og dild og purløg er på vej. Kom, lad os hæve drammen, skåle og spise sammen. Vi har blomster, vi har bi, vi kan tisse i det fri. Vi kan skimte Sisses numse bag en busk. Susses hund er løbet bort, for snoren var for kort. Vi kan nappe lidt persille af en dusk. Lise og Lærke kommer, leve den danske sommer. Vi har Sunshine, Mary Charles, som Gauguin og Gorky Jarls. Har vi æbleblomst og stråhat i det blå. Flasken klukker, køen kukker, kaffen den er klar. Hip hurra! Kick it, Larsen! Det skulle blive den bedste sommer i deres liv.